Og Freja, det er jo, som jeg også sagde før, det er jo Thomas' veninde. Vi ved ikke, om de er kærester, men vi har en mistanke. Det er en meget dygtig karuselmand, vi har her. Jamen, så kør ned og få fat i den uartige godsvogn, så vi kan få den trukket ud, så vi kan komme videre. Vi skulle jo gerne videre. Ja. Så kobler vi på. Ja. Nu ser vi lige, når vi er klar, så skal vi lige have den vogn ud, og så kan vi jo komme videre i vores program. Hej. Hej. Ja. Måske er den bremset også. Ja. Vi kan jo se, at Freja ser jo glad ud. Hun er jo lige parat til at skal have fat i den vogn der og få den slæbt ud. Så kan det ikke være længe. Jamen, der er klar. Godt, Freja, så kommer du bare ud med vognen. Ja, det er rigtig godt. Så kommer du ud med vognen. Ja, det damper lidt, men... det synes jeg ser lidt mistænkeligt ud, det her. Hvad? Ja, det kan da ikke hjælpe, når du slår ud med armene. I må gøre noget ved det der. Altså, karusselmand, forstår du noget af det der? Nej. Nå, okay. Det kan være en lille begyndervanskelighed. Vi tror, det lykkes nu. Så Freja, så kommer du ud med den. Yes, og så er jeg ud med den der. Nu kan vi ikke stå her nu, vel? Ja, det er godt. Jamen, så skub dog lidt dernede. Nej. Kære venner. Det er altså noget skidt, det der. Her har vi samlet alle vores venner, og så slukker I bare sammen ud.